Der er lige kommet en ny Amira i TT. Tiver var rundt, det er Tillik og Pico og Rocco, Chris og Køen og PMT. Der er masser af producenter. Ja, det er det. Ja. Den kunde, så spurgte efter bordet og vægtede sig, de er kommet, kan afhentes i information. Det er også værd at have
kender vi, eller dig ved jeg godt. Han sidste og fortalte mig lidt, hvordan det er gået, hvad der er vokset. Og så ser han, at gerne hun ikke får. Jeg har jo med den samme ind. Jeg havde jo også det, de havde set. Det er jo der dog. Hvad er Rolfina? Nu er en kone stå og gælde mig. Der er jo en, der kigger på det der. Det er noget, de har fået fra jer. Kommer et af de fødeste om 20 år ever. Hvad finder det? Så vi kommer nu ind. Hvor meget står du deroppe? Og der er også en samme.